Grøn flag til Easy Rider. Hold nu kæft, den går godt, den IH der, mand. Det er da fordi, den rygte med rapper. Bumler. Jeg ved ikke, hvad han ellers, men spørg ham, så kan han sikkert finde ud af et eller andet. Nu er der i hvert fald grøn flag til Edstrøm. Stumper stykker. Var så nok lige ved det. Og så bliver det rigtig sjovt, for skal det være rødt, skal det være grønt. Og Erik Meyer, de har i hvert fald fået grønt flag, så lad os se, om de kan få den med ud over. Ui, hej! Hvad? Det er da lige der, min ven. Giv ham en ordentlig klap. Så er der afgang til den røde. Hold nu op, mine venner. Det er vi lige lidt på. Nej. Så vi tager fandme der lige træk mere. Så isen vil der lige is, hvad de kan igen. Det lød ikke så sundt det sidste her. And then you please turn around to the people of the grandstands. Ja, Ulrik, så er der vel faktisk kun tilbage efterhånden at sige tak for i aften.